Sommertid er fisketid. Derfor drager vi nu på fiskeeventyr i det danske land. Vi har fået fingrene i en VV California, der skal være vores mobile hjem de næste 4 dage. Så tag med på tur og tag med os på fiskeferie i Danmark. Og jeg har god fisk, god fisk, god fisk. Det er havret her. Nej, kom nu. Nu må du ikke lige vælge dig. Der kommer alt muligt hen. Kan du holde varmen? Det er min sokker, det her. Nej. Godmorgen, John. Godmorgen. Jeg er faktisk lige vågnet. Dag 2 af vores lille fiskeferie. Jeg er lidt træt. Det må jeg indrømme. Men dejlig natsøvn faktisk. Vi kom i seng klokken hvad? 2? Halv 3? Ja, nok halv 3. Så det var lidt sent. Men jeg var faktisk overraskende god at sove i den her. Jeg har sovet hernede, hvor den her har været slået ud. Og Anders han har sovet oppe i hytten oppe på taget. Nu er vi lige vågnet. Tænker jeg, at vi lige skal have noget kaffe. Og så siger vi lige ordentligt godmorgen, når at, I lige har fået øjne. Fik lige have noget kaffe? Jo. Og en leverdreng? Dejligt. Ja, det gør vi lige. Vi skal have noget mad. Ja. Der kommer alt muligt hen Ej, til kaffe. det er jo gaven. Til morgenmad. Fin farver. Ja, det er lige også. Fordi det er en California Ocean. Godmorgen. Godmorgen, siger alle sammen. Det er dag 2. Vi har sovet her i den dejlige camper og er faktisk nogenlunde friske nu. Men jeg skal også lige sige, at vi har kværnet en masse kaffe. Vi har fået kaffe på bord, og vi har sovet fantastisk. Altså. Jeg har sovet rigtig godt. Du har sovet deroppe, og jeg har sovet hernede. I går, det blev jo halvsent. Vi var tilbage her ved camperen og sådan havde lagt os til rette ved en halv 3-tiden. Ja, det var måske lidt for sent det hele. Vi ville jo så gerne fange den fisk ude i vandet, ikke? Det vi ikke vidste helt, det var, at der var kommet nogle orm derude. Og det er sådan en vældig kort periode, de befinder sig. Det var Ja, det er sådan nogle små slags. Det er jo nærmest en bøstorm. Sådan nogle små røde orme. Og det vidste vi ikke. Så vi fangede ikke så meget i går, men det var pishyggeligt. I dag der vil vi selvfølgelig forsøge at tage revanche. Det er havret i åen på et spid, men vi får godt nok 30 grader midt på dagen. Og vi står her klokken 8-9 om morgenen, og vi koger. Altså. Ej, det er virkelig, virkelig varmt det allerede. er vitterligt, altså. Ja, og vi skal have vaders på og så videre nede. Ja. Jeg overvejer bare at være nøgen i min vaders, så bare... Ja, jeg har ikke prøvet det nu, så jeg skulle ikke kunne udtale om, hvordan det føles. Det bliver svært. 30 grader, hele dagen skyfri himmel. Ja. Vandet er heldigvis stadig koldt, så det er positivt. Vi har åen tæt på hernede. Så hopper vi ned i åen, tager et træk nu her ind til klokken frokosttid-agtigt. Hvor solen nok begynder at bage rigtig meget. Og så holder vi simpelthen siesta der. Fordi hvis det bliver 30 grader, skal jeg ikke rende rundt dernede. Så skal jeg have en faktor 100 eller sådan noget. Og så skal vi lige kunne samle os selv igen. Ja, lige præcis. Ja. Så holder vi en siesta fra 12 af. Ja. Frem efter, spiser noget frokost, drikker noget kaffe. Ja. Sover måske en lille powernap. Ja. Og så ned igen eftermiddag, og så tager vi et aftentræk også nede ved åen. Det bliver godt, Anders. Ej, ja. Det bliver klasse. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men lige hernede, der er der altså en dejlig piblende lyd. Ja. Og det betyder, at vi er ved at være nede ved åen. Det bliver svære betingelser. Jeg er kampsveder allerede. I min vaders. Heldigvis har vi fået sådan nogle waste-vaders på, der kun går hertil. Ja, det er gaven. Og så et ton solcreme på. Så jeg håber altså i dag, at det bare får lidt flere fisk end i går. Ja. Vi er jo på den her campertur, hvor vi tager rundt til lidt forskellige vand. Så i går, det var havrefiskeriet i fjorden og på kysten. Og i dag, der er vi taget i åen. Ja. Og der skal det simpelthen stå på havrefiskeri igen. Ja. Måske der er en laks. Altså, det er der også i vandløbet her. Jeg siger ikke nej til laks. Hvis en regnbue også kommer forbi her midt på dagen i går, så tager vi også den med. Så tager vi den til røgovnen. Vi fik ikke nogen fisk i går til røgovnen i hvert fald. Så jeg tænker, vi skal ned og kigge på vandet dernede, og så døbe spinneren. Vi har jo rækket op med 2 små spinnere, som vi skal se, om kan lokke et eller andet ned fra vandløbet. Så det ser godt ud. Jeg tror på det. Det bliver spændende, det her. Det gør det. Udover det varmt. Ja. Lad os komme ned og døbe den. Vi har fisket omkring de her 300 meter op ad åen i hvert fald, og der er masser af fine huller og render. Havren de er gemt sig lige nu. Men solen den står for en klar himmel, og det er bare svært med på dagen. Så vi skal nok en del meter vand igennem, før vi finder den havred, som gerne vil hugge på vores spinner i hvert fald.
Søren han sidder lige og rækker om nu her til en anden spinner. Og så er planen ellers bare, at vi fortsætter op ad åen, i hvert fald 0,5 kilometer endnu, og så går vi tilbage, og så prøver vi noget andet vand eventuelt. Men det er jo uden tvivl aftenfiskeriet, som vi vil prioritere her efter havredderne. Det bliver super spændende. Altså det bliver virkelig, virkelig spændende at komme ned til åen om aftenen med en wobbler i det sidste lys. Og så gå og affiske den. Der kommer vi også ind på nogle tips og tricks til det her wobblerfiskeri i åen. Og indtil da, så fisker vi bare videre herude. Kan du holde varmen? Jeg er helt færdig, seriøst. Jeg er lige kommet op, og jeg er kampsveder. Man skulle tro, at jeg ikke engang har været i vandet. Og man skulle tro, at det var helt utæt, mand. Så det er mine sokker. Jeg siger lige, at vent 2 sekunder. Det er nemlig for nasty. Det er simpelthen ulækkert. Kom. Er du klar? Ja. Nej. Det er mine sokker, det her. Nej. Det der er godt. Det er du mest ulækkert, jeg nogensinde synes. Vil du have den? Jeg har det så varmt, Anders. Jeg kan slet ikke. Jeg skal virkelig have noget at drikke, og så skal jeg holde siesta. Jeg har solstik, mand. Ja. Og der er ingen fisk. Det er svært. Det er tough. Det er tough lige nu. Men heldigvis har vi camperen, og vi skal lige... Vi slår sgu nogle stole ud. Ja. Vi slår nogle stole ud. Campingstole ud. En kold energidrik. Vi har altså lavet et lidt drastisk move, vil vi selv kalde det, tror jeg. Ja, det er et meget drastisk move, fordi at vi er på vej et helt andet sted hen nu. Den der varme der, den fortsat. Og jeg skal lige love for, at det var hårdt. Ja, så mine fregner og din blege hud, den var ikke glad for det i hvert fald. Nej, lige præcis. Og så kom vi til at snakke lidt med hinanden om, hvad skal vi egentlig have til aftensmad? Fordi vi havde jo håbet på, at vi havde fanget en sådan en havredder der i går. Det lykkedes ikke helt. Nej, men ikke. vi er faktisk på vej på den. Vi tænkte, vi kan ikke gå, altså det er virkelig 30 grader, og vi kan ikke gå ude i ådagen i vader og neoprensokker og 2 lag bukser. Altså, det vil vi ikke holde til, hvis vi også skal fiske aften. Så vi prøver at prioritere vores kræfter lidt. Ja. Så nu tager vi simpelthen i Put and Take. Ja. Vi tager ud til Nebel Put and Take. Yes. Og giver det et skud. Det er svært, altså det skal ikke være nogen hemmelighed, det bliver svært. Det er mega varmt. Men det vi simpelthen har sat os ind nu, det er, at vi skal bruge én fisk. En fisk bare. Én enkelt fisk. En fucking Vi har fisk. vi har en UL-stang, og vi har nogle små blinker og fluestang og sådan noget. Ja, nemlig. Og så smider vi den fisk der, hvis vi fanger den, når vi fanger den. Ja. Så smider vi en røgovn i aften. Ja, lige præcis. Det er aftensmaden. Og så igen, vi håber på, at det kan lade sig gøre. Det håber jeg. Men det er stadigvæk 30 grader. Og vi ved det alle sammen. Men altså, så er det heldigt, at der sidder 2 putkonger her. Ja, altså hvis der er nogen, der kan fange Put and Take fisk, så er det fandme Anders. Vi er ved at komme efter det. Nej, overhovedet ikke. Men vi giver det et skud. Det bliver mega hyggeligt. Vi håber, at det her, det lykkes i hvert fald. Det skal det, fordi ellers får vi ikke en aftensmad. Ellers så må vi gå sultne i seng. Så stiller vi en pizza. Ej, lad os komme ud og kigge på det i hvert fald. Som I nok kan høre, så er der ikke meget, der går, som vi havde planlagt. Vi er dog stadig ved super godt mod, og en små 30 graders varme kan næsten ikke slå os ud. Så godt kogte i skallen sætter vi kursen mod Put and Take søen, hvor vi forhåbentlig skal fange dagens aftensmad. Altså, vi har jo en enkelt UL-stang her, og så har vi en fluestang. Så har jeg bare taget sådan lidt forskellige UL-grejer med. Og hvis det ikke virker, så har vi fluestangen. Altså, det plejer godt nok, når det er svært. Alle spindefiskere, der ikke bruger fluestangen, de har prøvet at stå i Put and Take søen, og så står de og fisker, og de fanger ikke en skid, og så kommer der en med fluestangen, og så hiver han bare fisk op. Ja, det kan være effektivt i hvert fald. Jeg tænker, det kunne være mega fedt, hvis vi kan finde noget sportfiskeri. Jeg må se fisken. Ja, lige præcis. Ja. Og så med fluestang gå og lægge nogle små Ej, kaster. det kunne være mega fedt. Lad os få ræder. Lad os frikke op. Nu har vi altså fået solcremen på plads. Det er sgu vigtigt. Ej, jeg er sgu da smat ud over mig selv for groft. Nå. Dude for the gram, er det ikke det, man plejer at sige? Jeg håber, det så godt ud i slow motion. Det så mega godt ud. Jeg har også lidt til senere her. Men det Anders han prøver at sige, når han lige er færdig med at smøre sig ind, det er altså, at nu er det serious. Vi er kommet til Put and Take, som sagt. Nebel Put and Take, og vi skal have en enkelt fisk, som vi skal spise til aften. Så jeg tænker bare, at vi går en tur rundt om søen, ser om vi kan spotte nogle ørder, og så kaster lidt til dem. Dejlige steder herude, dejlige store søer, så der burde i hvert fald være noget et eller andet sted til os. Der står 2 hernede. Ja. Ja, jeg skal bare lige have den til at falde ned foran. Ja. Ej, hvor er det bare fucking nederen. Ej. Ej, nej. Ej. Og det er bare, at den sidder godt fast i den der. Ej, Søren. Så har jeg lige spottet 2 fisk, ikke? Og så formår jeg at plante
fidusen her er den eneste... Jesus, jeg er ved at glide. Det går... Ej, det kan jo fandme være, at jeg mister den. Nej, jeg fik den. Yes. Godt. Nu skal jeg op. Det går galt. Nøj! Anders! Den vendte lige bagved. Det var han lige dovent, lige da jeg løftede den. Ja. Ej! Fanden nede med. Ja! Anders, der var den. No! Nej! Altså, jeg er verdensmester i at miste fisk. Åbenbart. Den var hen og nap 2 gange nu. Nej, men det er fedt det der, Søren. Det er en lille kovbas. Ja. Men jeg har altså også haft nogle puff og sådan. Ja, nu har vi... Altså, vi har set den her et par gange, der ikke sker så meget. Nej. Sådan! Sådan! Anders, for satan, den var aggressiv, den der. Ja. Men den er så lille, Anders. Den er virkelig lille. Ja, det er fandme nærmest kun mad til en. Ej, den er altså ikke stor nok. Det er den altså ikke. Ej, den er lille. Ja da. Der var den, Det var Søren. maden, Anders. Værsgo. Tak skal du have. Nå, fluen. Fedt. Den kunne noget. På fluen, du. En lille fisk, den kommer til at passe perfekt i rørovnen. Ja, det gør den virkelig. Så tager vi simpelthen lige og brækker nakken på den. Sådan. Bum. Jeg har aldrig følt mig så macho før. Det er så vigtigt, Søren. Ja, vil du have en nok? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Ej, men så er middagen reddet. Det er simpelthen middagen allerede der. Lige til rørovnen. Ja. Var det en følger før, eller hvordan? Ja, det var en lille følge, der var oppe at tage. Nej! Nej! Anders! Så. Det er aftensmaden. Det er aftensmaden. Nej. Ja, okay, stop. Ja, det er så vigtigt. Den er hernede. Hvor? Du filmer det helt forkert sted. Hvor? Shit. Ej, fedt, Anders. Så er det der, Den skal den må bare du ikke miste. Den der, ja. Kom her. Har vi net? Ja, Ja, jeg synes, jeg Nej. det er aftensmaden, det der. det her, det bliver så godt. Den skal i røgovn. Øj. Og de er stærke. Nogle små bæster der. Hold op. Bedre end laks, det her. Seriøst, så det her, det var derfor, vi kom i putten. Og fuldstændig. Og så på den lille kobberbas. Ja. På en kystflue. Ja. Ej. Det er noget, der er fandme stærkt. Op til. Ja, tak, Anders. Sådan der, Søren. Ej, det er så vigtigt. Den skal i røven. Du har reddet vores aftensmad. Den skal i røven. Og du har reddet vores... Ørred, asparges. Nej. Skal nogle nye kartofler. Det der ikke, og det har du helt styr på. Lad os lige få den aflivet og så. Ja. Tillykke. Tak skal du have. Fedt. Og du havde bare lige en følger, ikke, før? Ja, det er sindssygt. Ej, det er så klasse der. Selvfølgelig. Så var det jo putkongen. Og så på flue, du. Skal du se bastet? Kom med den. Wow. Ja, det kan godt lige blive 2 filéer, kan det ikke? Wow. Ej, jo, det er så fint. Altså, det er sådan en rørovn. Jamen, det er kanon. Heller ikke alt for meget mad, ikke? Og så til os 2 mand, så er der bare masser af fisk til spil. Det er virkelig fint, at vi kan finde størrelser, som bliver spist, ikke? Det er det, jeg tænker. Ja, det er derfor, den ikke er større. Derfor ikke fanger større fisk. Det Du kan spise det, man fanger, altså. Det er virkelig godt sådan udvalgt. Ja, så ryger vi lige forbi en... Så kører vi lige forbi en roslande. Ja. Kartofler. Ja. Spar. Ja. Sovs. Det der show der, det tænker jeg, at du står for. Fedt, hvad laver du så imens? Jeg kan filme det. Ja, fedt. Det er super meget dit. Så fileterer vi den og så ind i røven. Ja.
trods af regn, torden og det der er værre, så er det altså lykkedes at stykke et måltid sammen nu. Vi skal lige se, hvad vi skal have. Vi skal have friske kartofler. Vi skal have røget putterede. Det smager altså ret godt, Anders. Jeg siger det bare. Jeg glæder mig. Ja, og så skal vi have lige sådan nogle sauterede. Hvad hedder det? Noget af den stil. De er svitsede i hvert fald, de her asparges, og det er pisse godt. Og så lige en hollandaisesauce i hvert fald, hjemmerørt, direkte fra Knorr. Det er så lækkert. Det glæder mig til. Det er det bedste, vi har spist på den tur her. Det ser så godt ud. Det er så godt, og så er det hjemmefanget. Jeg vil også sige, vi er ved at være godt sultne begge to. Ja. Og lige om lidt, så venter der et rigtig, rigtig spændende aftentræk. Ja. Med havret. Med havret, ja. Og vi fortjener sådan havret. Det er ikke helt, altså, det er jo fedt at fange putteret, men ikke helt tilfredsstillet. Det er havret, vi går efter i aften. Ja. Og vi har fået noget regn, og ja, der burde være chancer for det i hvert fald. Men nu skal vi nyde det her. Skal ikke lige smække det op på tallerkenen, og så, smukke måltid. Jo. Så spiser vi. Ja. Jamen, det er klasse. Vi skal have noget at leve af. Så Vi skal have noget at leve af. Det er så fint. Nej. det er så flot anrettet, det her. Ja, Det er lige, det er lige lige pointere. til Michelin-stjerne. Sovs. Og nu kommer sovsen. Jeg er sådan en, der bare tager den ud over det hele. Ja, lige præcis. Det der, det er mig. Friskfanget putteret. Eller putkong. Ej, det bliver godt. Catch a fish in one. I got fishing poles as you go, got a close. Got 99 problems, catch a fish in one. Ej, det er lækkert, der, Anders. Det er virkelig godt. Skal vi ikke lige skåle? åbne en sodavand først? Jo. Skål. Skål. For en god tur. Ja. Og så håber jeg, vi får en fiskeaften. Knæk og bræk i aften. Så en zero, den er sgu meget god. Vil du lige smage? Og det, Har du smagt de det her bliver asparges? spændende. Nej, jeg har slet ikke gået i kast med det endnu. Og du bruger bestik. Så sidder du bare og tager den som sådan en hulemand. Det kunne man nok godt. Altså, vi er lidt hulemænd på den her tur alligevel. Så. Godt. Vi har fået lidt i skrutten. Vi har fået vores dejlige mad. Det var lækkert. Det var en kæmpe succes. Det var eddermame dejligt. Det var rigtig godt. Og efterfølgende så har vi altså lige fået en kop kaffe, fordi der skulle lige lidt koffein indenbords. Ja. Nu er vi nemlig på vej ned til åen igen. Vi har jo sådan sparet lidt op i løbet af dagen, så at sige. I hvert fald energimæssigt. Det har ikke været godt at gå ud i 30 grader midt på dagen, så Nej, det har det ikke. det er nu vores prime time, den kommer. Vi satser hele butikken nu Yes. her, i hvert fald i dag, Yes. på det her aftenfiskeri her. Ja. Vi skal ned på et spot, hvor det er faktisk et langt ligestræk, Ja. men dybt, rigtig dybt. Og der skal vi fiske med noget wobbler nedstrøms. Og jeg tror, Anders har lavet mere end det, end jeg har. Du har lavet rigtig meget af det. Jeg er opvokset tæt ved Å og har dyrket det her rigtig meget om natten også. Ja. Og har det velkært, så Ja. Så jeg ser bare, hvordan man gør. Ej, forhåbentlig så render vi ind i en fest dernede. Så prøver vi også lige at forklare lidt om den her teknik. Eller Anders vil forklare i hvert fald. Og så håber vi jo, at vi lige kan vise en basse. Vi trænger lidt til sådan at få en god fisk. En god havred i hvert fald. selvom vi har stadigvæk svære betingelser, så har vi ikke regnet rigtig lang tid. Nej, udover lige for... Lige for 20 sekunder. Det føles som 20 sekunder siden, ikke? Da vi sad og spiste, regnede det i hvert fald Ja, rigtig meget. Men men det er ikke nok til, at det kan få vandstand til at hæve sig ned i åen i hvert fald. Så der går også flere dage, før rigtig kommer et træk op. Ja. Så vi må se dernede. Vi tror stadig på det i hvert fald. Det giver rigtig meget, at det lige falder lidt mere mørke på nu her. Så vi fisker, indtil vi ikke kan se mere. Så har vi pandelamperne med, og så må vi se, om det giver på det. Og ellers så er der jo en ny dag i morgen med noget helt andet fiskeri, men det er en helt anden historie. Ja, lige præcis. Nu går vi ned til åen og begynder fiskeriet lige så stille. Lige nu, der bevæger vi os lige så stille opstrøms for at komme ind til en plads, hvor vi har tænkt os at starte fiskeriet. Åen, den ser fantastisk ud. Den er smal og den er dyb, og det er lige præcis det, vi har brug for nu her, hvor åen den er lav. Der er ikke særlig meget vand her, og det er ikke regnet i lang tid. Så fiskene, de samles altså bare mere omkring de her dybe passager. Og der findes andre steder i den her å, hvor den er bredere og lavere, men det er bare de her smalle passager, som man virkelig skal give noget kærlighed, når man er herude. Og det ser rigtig spændende ud. Det er et fantastisk vandløb. Det bliver jo lidt snigerfiskeri. Der er ikke mange, der har fisket herop. Men vi bevæger os lige så stille heroppe af. Prøv lige at kigge på åen og prøv at læse den allerede nu og husk det til, når vi kommer tilbage senere. Fordi vi fisker jo det her wobbler nedstrøms. Så lige nu der lister vi bare opstrøms, kigger lidt på åen, noterer nogle standpladser i hovedet, og så vil vi prøve at fiske dem her, når vi er kommet lidt længere op af og mørket er faldet lidt på. Så det bliver spændende det her.
Men vi har valgt wobbleren til det her aften natfiskeri. Og egentlig hovedsageligt, så er det flue, de fleste folk de går med, lige snart vi omtaler natfiskeriet efter havret i årene. Og det er også rigtig, rigtig effektivt. Og det er en lækker måde at fiske på om natten, fordi når du har lagt din line ud, så har du nogenlunde idé om, hvor langt du har over til modsatte bred af åen. Det er lidt mere tricky med wobbler, fordi det er, altså, du har ikke en stopklods, kan man sige, når man kaster ud. Du har ikke flyvehjul med en brems, der lige tager kastet. Så det handler om at have et setup, som du har fortroligt med, et setup, du kender rigtig, rigtig godt. Ja, og så bruge en masse timer i dagslyset herude, fordi man kan altså godt komme ind i en masse problemer, når man fisker om natten i hvert fald, og hænger fast i modsatte brink, og så kan man godt gå lidt sur i det. Det sagt, så er wobbleren om natten en uhyre effektiv måde at fiske på, fordi du kan fiske pladser, som fluefiskeren slet ikke kan komme i nærheden af. Det er for eksempel, når du har en masse træer langs åen. Der kan du virkelig få din wobbler til at svinge ind under udhængende grene. De wobbler, som jeg har haft stor succes med at bruge i åerne, det er de her Rapala Joint todelte. Grunden til, at jeg synes, den er super fed, det er, at jeg føler, at man kan fiske lidt højere end de originale wobbler. Og samtidig, når den har den her todelte ledfunktion, så kan man fiske den også langsomt og med en uhyre vrikende gang i vandet. Den laver virkelig nogle vibrationer derude. Der er sådan 2 måder, man kan fiske det her på, og det handler egentlig meget om at kende sin å. Men hvis man går og affisker og ikke rigtig har en idé om, hvor standpladsen henad, jamen så er det egentlig bare, som du faktisk fisker fluen om natten. Det er 45 grader over til modsatte brink. Når du har lagt den derover, så lad du den ellers bare svinge med åen. Svinge ind til din egen brink. Hvis du har en idé om, at fisken står på en standplads ind langs din egen side af åen, så er det bare uhyre effektivt der med at få wobbleren til at svinge ind og nærmest true fisken på den standplads. Det kan altså være mere effektivt, end hvis du bare ligger kast langs din egen brink og lader din wobbler køre 20 meter ned og trækker direkte ind. Det er som om, det har en anden effekt, det der med, at agnen kommer ind til fisken. Lidt som en overraskelse. Det kan virkelig trick fiskene til hug. Så det er den måde, vi hovedsageligt benytter det her wobblerfiskeri herude på åen. Det er de her 45 graders kast over modsat, og så lader den svinge ind til den standplads, hvor du tænker, fisken den skal stå. Efter at mørket faldt på, måtte vi bare indse, at middagens varme har sat en stopper for al aktivitet i åen. Og selvom lysten til at fange en fisk aldrig har været højere, samt at vi fiskede til sent ud på natten, skete der absolut intet. Så for lige at redde lidt værdighed og få stillet fiskefeberen, har vi fundet et ældre klip frem fra gemmerne, som du kan få lov at nyde. Det var alt for episode 2 af vores campertur i Danmark. Husk at abonnere her på kanalen for endnu flere fiskefilm, og så ses vi forhåbentlig i næste uge til episode 3. Ja, så er den der. God fisk. Ej, hvor er du henne? Den er nede i noget lort der. Ej, det er noget bøvl. Ej, det er noget bøvl her. Ej, jeg har mistet så mange fisk i den her år, og det er ikke på grund af det, der sker lige nu. Så. Ui. Shit. Der er gang i den her. Ikke den. Hold da op. Der er godt nok meget, den kan sidde fast i der. Øj, den er stærk. Ui. Okay. Nej, hvad sker der? Den skal lige med herned igen. Hold nu op. Ej, hvor er det vildt. Ui, den er her. Der er den. Øj, den kommer herned nu. Jeg vil rigtig gerne op på den anden side af det her træ her. Det bliver noget af en manøvre, det her. Den sidder heldigvis godt, den her. Den skal bare ikke ligne alt det her. Det er frisk fisk. Så er det frem med nettet. Det er vel omkring 55. Ja tak! Så kom den i nettet. Ej, hvor er det fedt. Mega fed oplevelse. Fuldstændig. Og det er bare, altså, det er lige det her
hul her på det lille stræk i den lille bitte å her, der plejer der bare at stå en fisk. Og så sandelig, der ikke gjorde det i dag, efter det regn, der er kommet, så tænkte jeg bare, der skal være fisk hernede, og ganske rigtigt, så kom den her lige hurtigt. Den her basse frem. Fuldstændig fantastisk fisk, omkring 60. Den er nok lidt over 60 cm. Og det her vand, det er altså iskoldt. Det er sådan helt krampekoldt. Den gav en forrygende kamp. Spurgte frem og tilbage. Så, og den er klar. Den svømmer stille og roligt der. Ups. Ned i dybet. Væk var den. Ja, var den. Det er rigtigt. Det er havret det her. Jeg må sige, at vi har levet okay sundt. Indtil nu. Nej, kom nu tæt. Kom nu. Nej, det er en god fisk. Den hoppede. Ui, laks efter. Ja, det er Ja da! Ej. Det lykkes.